Velkommen tilbage til episode 5 af Sea Trout Smash sæson 2. I dag tager vi hul på de sidste 2 episoder, og dermed den sidste dag i konkurrencen, nemlig den valgfrie dag. De 2 foregående dage har tydeligt vist os alle, hvad havet-fiskeriet er, med alt lige fra fantastiske øjeblikke mellem kammerater til nedture, der presser fiskeriet og cyklen til det yderste. Satan! Hvad skete der? Vi er nu nået til dagen, hvor alt skal afgøres. På denne 3. dag er det op til de enkelte teams, hvorhenne langs den danske kyst de vil fiske. De må altså både vælge fjorden, den åbne kyst eller en blanding af begge. Skal vi tage et kig på den nuværende stilling, ligger der et stort pres på Team 13 Fishing denne morgen. Men det er også nu, at de førende hold kan smide alt over bord og miste føringen til et andet team. Det bliver barskt, udmattende, men også fyldt med spænding. Velkommen til den sidste dag i Sea Trout Smash sæson 2. Velkommen til episode 5. Så er det sidste morgen. Vi kan næsten ikke styre os selv. Altså, vi står og det ser bare fuldstændig perfekt ud med forholdene hernede. Og vi ved jo, der er rigtig, rigtig store fisk hernede i området. Så vi skal bare have fisket en masse vand af her. Og så ellers bare derudad. Så håber vi på, at den store bliver siddende i dag. Godmorgen og velkommen til episode 5 af Sea Trout Smash her med Team Vestin. Vi er stået tidligt op i dag. Valgfri dag. Vi kan vælge mellem åben kyst og fjord. Vi starter på åben kyst og satser benhårdt på det tidlige morgenfiskeri. Mads? Jamen altså, det er jo tidligt morgenfiskeri. Vi har været mega tidligt op. Lyset er akkurat lige kommet. Vi har ikke så lang tid på pladsen. Fisken kommer ind, kort tid er her og smutter igen. Så vi er ivrige for at komme i gang. Vi skal bare ud og have fanget de her morgenfisk. Vi har faktisk ikke tid til at stå her. Nej. Ja, velkommen til. Ny dag, nyt vand. Og vi har fundet sådan en rigtig typisk fjord, lidt blødbundsplads, der er kendt for at kunne holde en god stak fisk. Så vi satser på butikken i dag, og så ser vi, om vi kan klasse de andre på tal. Vi er lidt bagud på fisk. Ja, vi kunne godt trænge til lige at steppe lidt op. Trænger lige til nogle flere point. Det er helt sikkert. Så vi håber på, at vi kan finde en god chat overspringer herinde. Vi giver den gas. Det gør vi. Godmorgen. Velkommen til afsnit 5. Vi er tilbage i sumpen, eller fjorden, og vi har jo frit slag i bolledejen i dag, så det er sgu... Vi starter her, og ser om vi kan få nogle antal. Og så kan det være, at vi vurderer, om vi skal ud på den åbne kyst og få en ordentlig basse senere. Og vi ved reelt ikke, hvor vi står i stillingen. Vi blev locked out. Ja, men så vi bliver nødt til at give den alt, hvad vi kan, og det gør vi. Top 4, eller de fire første overmål, de ligger allerhøjst på listen i dag. Lige have den på tavlen, og så lige en 10 stykker. Og så lige den der helt 69 cm, den skal vi slå. Den vipper vi. Så er en flot fisk at få under sådan noget her, det må jeg sige. Det... Nå, ikke mere ros til dem. Nu skal vi i gang. Lad os gøre det. Du har sgu ret. Ja, vi giver dem. Velkommen til episode 5. Vi er taget ned på det samme sted, hvor vi var i episode 3. Tidlig morgenfisker. Yes. Og skulle prøve at ramme den for at se, om der ikke var nogen mennesker. Og det er sådan, så det er skiftet til sommertid i nat. Så vi tænkte, okay, nu kommer vi rigtig tidligt. Hvad synes du om forholdet? Det er helt stille, ikke også? Ja, det er meget stille, men det burde kunne lade sig gøre. Der er ikke så meget hjælp til at kaste langt fra vinden i dag. Nej. Så vi må gøre så gode vi overhovedet kan. Men vi håber selvfølgelig på, at vi rammer nogle fisk, og jeg håber, vi vil se med. Ja. Vi glæder os så meget til i dag. Er der nogen, der har fisk? Ja, Vestin. Nej, vel? Jo. Nå ja, vi glemte lige at sige, at vi mødte Vestin på vej herned. De kom kørende lige forbi os. Yes. Ja, og nu er de fisk, tror jeg. Det er dejligt. Skal vi ikke komme ud i vandet? Vi skal ud i vandet nu. Ja, den er fin. Fin fisk. Skynder mig lige at få den ind. Så det var, hvad vi fiskede. Vi har fisket i 5 minutter max. Ikke engang. Nej. Ej, hvor er det ærgerligt. Det var da sko. Nej. Nå, pis. de er herude. Ej, hvor er det ærgerligt. Det er altså lige det, jeg lige mistede en rigtig fin fisk. Det var en fisk godt over 45. Og vi kan se, at Team Shimano, de står lidt længere nede. Det er jo lidt sjovt, at vi har begge hold har fundet frem til den her plads. Det viser bare, hvor hurtigt det går, at når fisk er inde. Altså, hvordan at det bare bredes, og folk får det at vide. Særligt de lokale. Så der står en del fiskere hernede.
Men det er lidt sjovt, at Team Shimano også står hernede. Så nu bliver det jo lidt en battle, når vi er så tæt på hinanden. Så kan vi jo følge med, om de andre team, det andet team fanger fisk. Jeg har helt sikkert lige sendt dem en lille besked med, at jeg har en fisk ud her. Så det er dejligt. Nu må vi se, hvad der sker. Det er sjovt, når man er sådan et sted her. Man bliver helt stresset, fordi andre fanger fisk. Så tænker man, Man tror satme på det til gengæld. Så tager vi lige, så vi ikke dummer os helt her. Og så tager vi lige og strammer skydelinjen op, så vi ikke får kluder i allerførste kast. Det vil være lidt ærgerligt. Jeg har godt nok taget vare lige nu. Jeg er lidt optimistisk, tror jeg lige nu. Jeg tror virkelig, jeg skal kaste langt til synlædende. Hold da kæft. Ja. Nå, lad os så se, hvad det kan lade sig gøre her. Jeg tror, det simpelthen gælder om med den her helt stille. Altså, vi skal virkelig se nogle fisk i overfladen for at kunne have det til at lade sig gøre på fluerne. Det var ligesom det samme i går. Det var grunden til, at vi skiftede. For det var så stille. Og hvad skal man sige? Det er svært at tro på nogle gange. Selvfølgelig kan det godt gå her om morgenen, når man fisker blink eller wobbler, som man også kan se, det virker for mange andre. Men man tror bare så meget på den flue der. Nu gør vi vores bedste. Altid spændende, når man har været på en plads sådan dagen før, for at se, om der stadig er fisk i dag. Det ser godt nok sjovt ud derude. Hvorfor ser det sådan ud? Det kan godt lide en fisk, var. Kæmpe stor stime med fisk. Det kunne være lækkert. Selvfølgelig også bare være strømmen. Kom så. Bare lige nu, man tror allermest på det. Lige fra morgenstunden. Selvom det er så stille, så kan det bare et eller andet. Fiskene kommer helt ind under land. Det er spændende. Altid. Shimano Gelumis og Team Vestin kan nu nærmest kigge hinanden over skulderen, omgivet af det smukkeste lys fra en helt stille morgen. Fantastisk flotte rammer for et head-to-head opgør langs den åbne kyst. Et andet sted i Danmark har 13 Fishing meget at skulle have indhentet. Men som vi har set det før, er det når presset er størst, at Flemming Winther og Thomas Graversen formår at snøre vadestøvlerne en ekstra tand, hvilket har gjort, at 13 Fishing nu har chancen for en super god start på dagen. Det var lige bag mig. Lige bag mig. Der er meget pænt, den der. Ja. Så er det bare stille og roligt. Den blev den af. Den er der. Den er stor. Eller stor. Den er pæn. Stille og roligt. Der er i hvert fald lidt centimeter på den der. Så er det fremad. Stille og roligt. Sådan der, mand! Fuck, mand. Fuck, hvor godt det der. Den er fin, den der. Den er rigtig fin, den der. Fuck, den er fin. Hvad siger den? 65, ja. Går vi ud, og så går vi nedad? Ja. Har Thomas pralet med hans nye fisk. Han har lige fanget en på 65. Det var fin fisk. Så vi er lige gået ind, efter han har fanget den, og så gå lidt længere op. Og så tage det træk der igen. Og så har vi lige haft en fisk helt op over vandet her, lige 3 meter fra os. Det var også en god en. Så vi står sådan set bare lige nu, og så kaster ud over det område igen, og så trækker lidt nedad. Så vi ser, om vi ikke kan få en mere. Lige nu har Team 13 Fishing sat sig selv i en rigtig god position helt fra morgenstunden, med turneringens anden længste havørred på hele 65 cm. Stort tillykke med fisken til Thomas Graversen og Flemming Winther. Og hvem ved, hvad denne dag vil bringe hos 13 Fishing med sådan en drømmestart. I mellemtiden har Savage Gear nu begyndt kampen om at bevare deres nuværende føring. Der fik jeg sgu da skræmt et eller andet derude, gjorde ikke det? Jo, der var fisk derude. Jeg får lige kastet højre for den. Det gør det bare. Den er stadigvæk, du kan se. Ja, jeg kan godt se den. Den ramte lige masken. Det var ikke så godt. Ikke sådan helt optimale forhold. Der er lidt for lidt vand til gengæld, så hvis der er nogle fisk, så skal vi nok se dem. Men vi har ikke oplevet noget nu. Men det kan være ret intenst, når de går på så lavt vand, fordi når de kommer efter, så ser du bare sådan en trykbølge. Der kommer bullerne efter. Eller hvis de vender nu, de kan nærmest ikke dreje rundt, uden vi ser dem. Så lad os håbe, vi kommer til at opleve det. Så det er ikke lige helt optimalt. Der driver en masse af det her slam i vandet, ligesom om bunden har vendt, så marker han lige oplejer i skovtrold et eller andet sted. Men det er ikke lige her, vi gider at bruge alt for meget tid, tror jeg. Det er bare hurtigt. Lige give det, jeg tror, jeg giver 10 minutter mere, så er det bare videre, fordi det her, det duer ikke.
Det sørger mig ikke, det her vi vinder på. Hvis du ikke rejser en fisk derinde, så er de her fandme ikke. Okay. Der kommer der. Ja, der gør den der. Den er god nok. Den drejer det af. Ja. Det der, det var i hvert fald ikke nogen vindhæks. Nej. Men det var hurtigt, den drejede af. Den var jo et par meter fra. Den kiggede bare på den, og så var den væk. Den kommer ikke igen på den pløk her. Det var da mystisk. Vi skal nok få fisk her, Lars. Det er jeg ikke i tvivl om. Hvad siger du? Vi skal nok få fisk her. Vi skal bare lige finde den. Der, Lasse. For helvede. Rallemand. Så åbner du posen. Lille hisse i kanut her. Lige få den til at slappe lidt af. Nu skar den også, så vi der lige. Der var ikke noget i næben, det var bare første gang. Så det betyder, at de gerne vil hugge, hvis de ser skidt og ras. Det bliver lidt blødere her. Ja, du skal lige finde de her, der er sådan nogle spor, hvor det bliver sådan nogle knolde, du kan gå på. Der! Ej, der var sgu hugge også. Satan. Jeg kan også godt se din navn. Jeg tror, nu har vi prøvet her. Efter vi mistede den der før, der har vi set 3 fisk ude foran, hvor man godt har kunne kaste til dem med fluen. Så nu vil jeg prøve at skifte til sådan en helt lille, eller okay lille kobberbas, som kan svæve lidt mere, så man kan fiske helt langsomt. Men det virker ikke til, at der sker så meget lige nu. Men som de siger hernede, så er det sådan lige en time efter, det er blevet lyst nogle gange, så kan det brænde helt sammen. Det er meget stille i dag i forhold til i går. I går var der simpelthen mere vind. Det kunne man godt være lidt nervøs for. Måske jeg tror, den er drejet en lille bitte smule vinden. Hvem henter okay, hvis der er sten, så papir, hvem der henter spindstangen? Der er mange fisk, ja, de er derude. de går langt ud. Okay, Er du klar? Ja. Sten, saks, papir. Vi skal på nu, ikke? På nu? Ja, på nu. Sådan sten, saks, papir nu. Okay, vi tager den igen. Okay. Sten, saks, papir nu. Ej, jeg var irriterende at tage den sammen. Nej, hvad? Så hen. Det skal du ikke. Nej, det skal du. Hvem der får spindstangen? Du har en saks, jeg har en sten. Jeg slår din saks, jeg troede gerne, du ville have en spindstang. Okay. Jeg tænkte, vi slog om, hvem der var så heldig at få lov til at hente den. Vi har set en del fisk rigtig langt ude her fra morgenstunden. Så mig og Andreas, vi slog lige sten, saks, papir om, hvem der skulle hente spændestangen. Og det blev så mig. Og så kom jeg ud, så tog jeg et kast. Andreas havde lige smidt en fin en. Og så hammer der sådan en 45 cm fisk på, der sprang fri. 4 gange fri af vandet, og så slap den. Det er lidt ærgerligt, kan man sige. Men der skal nok være flere derude. Savage Gear har langt fra fået den ønskede start på dagen, og med 3 mistede fisk hos Team Shimano Gelumis er de 2 førende hold presset helt fra morgenstunden. Et andet sted i Danmark langs den åbne kyst er forholdene lige nu ideelle, og hos Team Sølv har de en stærk tro på, at hvert et kast kan levere den fisk, som alle går og drømmer om. Morgenfiskeriet her, det er jo lige bag pynten her, hvor vi har vinden lidt med os, og vi håber egentlig, at fiskene de fortsætter deres jagt tæt på land. En plads, der kan levere en rigtig god sviske. Jeg tror ikke, vi skal forvente at få mere end en enkelt fisk her måske, men det skulle gerne være den, der gav os lidt ro i kroppen til resten af turen, hvor vi primært går efter flere og måske lidt mindre fisk. Så vi håber på en ordentlig kigger her. Prøv lige at lidt. Jeg tror, der er noget derude. Kom nu. Jeg tror, der er fisk derude, Hanse. Var det ikke ind over dig, vel? Ja! Den er god, Hanse. Ja. Den er rigtig god, den der. Kom net. Kom nu. Skal bare net på den der. Ja! Sådan! Ja! Hold kæft, hvor er det godt! Nej, hvor er det vigtigt! Fuck, hvor er den vild! Lad mig få den! Lad mig røre den! Hvor er det vildt! Kanon! Der var den! Øj, hvor er den flot, hvor har jeg den der. kæmpet for den fisk! Altså, da han stod der. Kom nu, Du har selv hele lortet der? Jeg har den. Godt. Ja, du var god til at instruere der. Der var den, mand! Ej! Det var godt nok en hurtig fight. Ja, men den skulle bare i nettet, den der. Ja, der var ikke så meget at diskutere. Hvad fik du den på der? Det var pilen der. Med 0 der. Hældespids. Ryster, mand.
66. Godt. Ja, 66. Yes, godt. Væk med noget bare. Hold kæft, jeg døber dem lige en gang. Så lykkes det kraftedeme, mand. Hjælp dig lidt. Sådan. For satan. Til mig, mand. Jeg var også bare, den skal bare i nettet, den der. Jamen, jeg kunne godt mærke, og jeg tænkte bare, okay, jeg bliver nødt. Jeg tager et... Ja, og så uden over. Det lå rullet inde i det der, ikke? Så Ja. skal den bare i nettet, mand. Ikke alt det der... Okay. Ja, nu. Der er den simpelthen. Hvor er den flot. Kæmpet for i dagvis. Den har du så meget fortjent. Og jeg ved ikke hvad. På, hvad du har været igennem de sidste par dage. Mand. Det er bare virkelig... Ja, 65 cm. Ja. Men fuld Prøv lige at se fed, altså. den en gang, mand. Hold kæft, hvor er den flot. Jeg må nok sige, at formen slår længde her. Hold op, mand. Det er bare fuldt ud fortjent. Kæft, hvor er det godt, Jonas! Vigtigt! Og så skal jeg da lige lov for, at Team Sølv igen har gjort sig bemærkelsesværdige. 66 cm fuldfed og stålblank overspringer, som hugger på 40 cm vand. Denne lynhurtige og intense landing sikrer Team Sølv en fisk uden lige. Hvilken kondition, og hvor er den velfortjent efter en sej kamp med mistet fisk. Kæmpe tillykke til Team Sølv, der med denne fisk sikrer sig vigtige centimeter til pointtavlen. Jonas, er det gode følelser, der går gennem kroppen? Helt vanvittigt. Helt vanvittigt. Der ramte den sådan for alvor. Det er godt. Det er ligesom det skal være. Shit, mand. Det er lige før jeg tuder, mand. Der var den. Nu har vi stået her i en, en times tid efterhånden eller sådan noget. Og du havde jo en fisk lige fra få kast. Men så er der sgu ikke sket noget siden. Vi står også hele tiden og skuler hen på Team Shimano. Og det ligner heller ikke, de har fanget noget nu. Jeg tænker også, at vi skal videre snart, Mads. Vi har set en fisk springe ud af vandet. En ret fin fisk, men det er ligesom om, at vi kan ikke rigtig få dem i tale. Nej, De vil ikke tage den, og det er jo svært at vide, om fisken er der, men kommer der en hugperiode? Ja, det kan vi nå også det? Skal vi stå her og bruge spildetiden i lang tid, før der sker noget? Eller hvad snakker om, ikke? Helt fladt vand og krystalklart. Hvad startede du med? Salty inline. Yes. Og du kører sømmet. Jeg kører sømmet. Det var jo også den, vi fik på i går, kan man sige. Skal vi lige give det et par kast mere, så? Det synes jeg. Weiter gegen. Satan, mand. Var det hug? Ja. Det var altså et godt hug, det der. Ja. Yes! Sådan. Sådan. Er det nu, eller? Jeg tror ikke, den holder ikke. Men det var ikke den, der nappede først. Det var helt sikkert. Vi laver lige en hurtig måler herude, så. Ja, nu fik vi jo lige... Først så havde jeg et rigtig godt hug. Det var en bedre fisk. Og så kastede jeg ud i samme område igen, og så fik jeg så en fisk. Det er bare at give en gas. Så skal vi nok få nogle flere centimeter. Humøret, det er højt. Og ja, nu har vi jo fanget en fisk. Så jo. Humøret er højt. Det er godt, Thomas. Det er højt. Vi er... Ja! Den er bedre. Den er fin, den er fin. Ej, ro på. Den er fandme fin, den der. Fuck, mand. Det var godt, det der. Ja. 45, Janine. Er du med? Ja.
Stærkt. Værsgo. Der er flere. Vi skiftede om til en anden vig her, for lige prøve nu, hvor der er lidt mere vand og lidt mere gang i overfladen. Og fik der også forholdsvis hurtigt en undermåler. Så det viser bare, at der er fisk herinde, men det er ikke lige... De er ikke lige helt op at støde endnu. Det skal selvfølgelig nå at komme endnu. Hvis det ikke gør, så venter vi heller ikke på det for lang tid, så må vi nødt til at skifte plads. Altså jeg tror også planen er bare at få fisk en masse pladser i dagen, så vi finder nogle stimer. Så de der 4 over 40, de ligger allerhøjest på vores prioritet lige nu. Så vi var bare klø på og så se, hvad der sker i løbet af dagen. I sumpen stiger fisken op. Det spiser ikke fluer. De vil have jern og plastikmetal. Det er noget, der dur. Hvad siger du? Det var skidt. Det var rigtig ringe. Skidt valgt. Hvad fanden gør vi? Nu er der gået 2 timer, og du har fået 2 undermålere. på undermåler. Jeg har haft en kontakt, som måske var en klat tang. Det er ikke ret godt. Ja, det er ikke. Altså, jeg har haft en del følger, men de har også været små. Altså den mindste jeg fik, den vidste ikke engang, det var en bækker eller en hav, nu så lille var den. Det her, det er... Vi skal prøve noget helt andet. Vi skal fuldstændig modsat. Skal vi tage kysten igen. Ja. Jeg tror, det er der, vi har størst chance for at få det. Så kan vi lege senere på, hvis vi har tid. Nu er der alligevel gået et par timer nu, hvor det 2 undermåler, det duer ikke. Det var nok mudder på i dag. Det er nok mudder for i dag. Så skal vi på kysten ud og sløjse nogle bølger, og så se, om vi kan få noget med størrelse på. Ja. Vi gør det. En ellers så smuk og catchy lille sang fra Lars Kynav var denne gang ikke nok til at ændre på det svære morgenfiskeri, som lige nu finder sted hos Team Savage Gear. Utroligt som held kan vende. 13 Fishing derimod oplever lige nu fantastisk fiskeri og er godt i gang med at få fyldt deres top 4 ud. Ja. Det er lige præcis 40. Det er lige præcis 40. Det er så godt. Det er something. Altså, det kører bare på Nordjylland. Ja, ja. Okay. Ej, det hjalp også lige. De var meget forsigtige. På den kover der, jeg havde på. Så den sølv, og det gjorde altså et eller andet. Den kan noget. Den kan noget, og så lige en 6 gram. De små med sild der skal man fandme ikke kæmpe sig af. Overhovedet. Så. Øj. Har du den? Ja. Røg den? Nej, den er der stadig. Øj. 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 Ej, den er fin. Godt, Max. Stærkt. Sidder lige. Gør den. Lige hagen. Perfekt. Helt perfekt. Ej, hvor er den flot, hva'? Godt nok stærk. Hvor sat. Galt, hvor er den stærk. Nu står den lige ude sådan en ordentlig... tror lige den røg. Tror lige den slap. Sådan. Yes, mand. Jo, den er. Den er over 50. Det er allerede gået fra hinanden igen, er det ikke? Så fucking heldige. Ej, de skal måle den, så skal de vel ind. Nå, det ligner jo ikke, de står sammen. Nå, der var... Okay, det var først der, de fik den. Der kom den. Ja. Jeg kan se den. Det er en krammer, så den er nok over målet i hvert fald. Har du målbåndet der? Jeg skal lige have den helt bagud. Yes, ja, og så skal du lige have den løftet op. Og den er helt sådan der. 52. 52. Ej, nice. Det er godt nok en flot, fin, blank fisk. Kæft, hvor er den flot, Max. Yes, det er fedt. 52. Helt blank og flot. Tak for kampen. Den er lidt træt. Den fejlede også godt. Smutter den. Stærkt, mand. Utrolig smuk fisk landet af Max på 52 cm, som virkelig gav kamp til stregen. Godt kæmpet. Inden længe er det tid til at tage et kig på dagens scoreboard endnu en gang, men lad os først hoppe over til Vestin, som efter at have overværet Team Shimano Gilumis fangst, har valgt at skifte plads til et område, hvor de mærkede fisk i går. Så nu har vi skiftet plads fra der, hvor vi var i morges. Det er blevet lidt senere nu.
Det er den plads, som vi var på i går. Vi havde godt held med fisk, og det er nogle badekar, vi skal fiske af, som ligger herinde. Det var meget interessant, fordi der var masser af fisk, og så kom det her vilde haglvejr, og så stoppede det. Så nu har de fået noget fred, og nu prøver vi sgu lige at se, om vi ikke kan få dem igen nu. Præcis. Og der er jo fine forhold, så... Super forhold. Der er vind på pladsen, og der er gang i vandet. Der er ikke noget ålegræs eller noget andet, som vi har kæmpet med ellers. Så det ser fint ud. Vi skal ud og prøve det. Det er simpelthen det, der skal ske. Prøv at fange dem, ja. Ja. Så. Let's go. Yes. Ja. Den er bedre. Den tror jeg er bedre. Jo. Det er en fisk. Så kom der lidt på salty inline. Desværre ikke de helt rigtige størrelse, men det er da en fisk. Og vi er som sagt lige startet med, så det kan jo godt være, at der må være noget mere, ikke? Fin lille blankfisk. Taget på en Olive Vajo salty inline, 22 gram. Jeg er lidt i tvivl nu, fordi vi troede lidt, at de var meget forsigtige, men nu har de jo lige hugget på den her. Jeg tror lige, at prøve lige et stræk mere med den her. Inden et søndet. Altså den der fisk der, den huggede lige inden den kom ud over sandbunden, ikke? Altså, og det kan godt være, at det er en vigtig faktor at have med på den lige nu. Altså. Filosofien var, om det gik lidt for stærkt med gennemløber på, men det gør det jo så til sydlandet, ikke? Så der er ikke grund til at sætte farten over lige nu. Vi venter lige lidt. Det burde være en fisk. Det er jo fantastisk. Nu er de bare, det i dag er det bare salty, ja? Kom der lidt gang i salty inline endelig. Den er over. Ja, den kunne godt være. Tager du den? Yes, sådan der. Så er vi i gang. Stærkt. Ja. Nå, det var fedt, mand. Lige en fisk mere. Olive Vajo igen. 44. Næsten. 44. Stærkt. Ja. Er den flotte, de her? Helt vildt flotte. Det bliver sgu ikke blanker. Så er vi i gang, Mads. Yep. Nå, det er sgu da fantastisk, at det er salty, der er bare det vil have. Og med et enkelt pladsskifte er Team Vestin kommet på pointtavlen. Og nu er det vist også blevet tid til at se, hvordan pointene fordeler sig på denne sidste dag indtil videre. 13 Fishing har vendt op og ned på deres held, eller som deres slogan siger, make your own luck. Og jeg må sige, at de har fået en drømmestart på denne dag og står lige nu til at hive hele 10 point med hjem. Team Sølv store havredder på 66 cm sikrer dem en anden plads for dagen i begge kategorier, da størrelsen på de enkelte fisk mellem Team Sølv, Shimano Gilumis og Vestin afgør hvilken placering de får i kategorien plus 40 fisk. Samlet set ligger Team Savage Gear dog stadig i front, men da der uddeles ekstra bonuspoint når turneringen er slut, kan intet hold vide sig sikre på sejr endnu. Savage Gear har dog ligesom Vestin også fundet vej til en plads, som leverede godt med fisk dagen forinden. Så har vi fået vasket mudder af støvlerne og prøver noget. Det er jo rigtig vand det her, og der er noget bølger og noget vind, og det lugter lidt af en stor fisk, gør det ikke? Vi var jo på sådan noget, den type vand her i går, vi havde mest succes med noget gang i, og det åbne. Ja, der gik det jo godt. Ja, det var faktisk på flere forskellige pladser i går, hvor det var sådan nogle forhold her, og det var alle sammen sådan nogle steder, vi fik fisk. Ja. Så det prøver vi også i dag. Fedt. Det var tyk, og det var ikke en falder. Smagte den, eller var den bare efter? Jeg mærkede den ikke. Okay, men jeg så den for sent, der var helt inde. Altså. Ja, okay. Der skulle ikke mange kast til, før den første følger, den var der. Jeg var ikke lige helt forberedt. Det stod sådan lidt, og så trak den helt ind foran her, så vendte den. Men det var en ordentlig kanonkugle. Ikke nogen kæmpe fisk, men i hvert fald over målet. Hvad tænker du, de andre, de render rundt og laver, de andre hold, Lasse? De er jo... Altså, jeg tror, de... Det kan næsten kun have været gået bedre, end det gør. Det er jo det, jeg mener. Jeg tror, de har klaret det bedre, end vi har i dag. Vi har fået 3 undermålere. Det allervigtigste her, det er, at vi har nogle undskyldninger klar. Hvis det er, at vi bliver kørt over i dag, så skal vi lige tænke over, så vi har nogle masse gode undskyldninger. Jeg giver fuldmåne skylden. Ja, det var i nat. Ja, det er ikke så dumt. Nu gider de ikke mere. Det er ikke så dumt. Der er fisk. Ja, sådan Thomas. Den landede bare lige derude. Jeg tror, den småbager, den her. Den er svær at bedømme. Over mod de der pil over på den anden side. Men der var helt ude. Så prøver vi. Yes.
Jo, fandme jo. Nej. Den er 40. Den er 40? Ja. Det er så godt. Sådan. Kæft, det gør jeg i dag. Ja. Der er ingen tvivl om, at vi har fundet et super godt område, hvor der bare går en rigtig pæn stime fisk inden. Vi har misset et par stykker, og vi har også fanget rigtig mange. Og vi bliver stadig ved med at se fiskene og mærke dem herude. Det er super spændende og rigtig intens det her. Det er sjovt, når det lykkes at finde de her berømte stimer om vinteren. Fordi det er sådan en god kombination af grønlænder, altså mindre fisk omkring de 40, men der går bestemt også nogle større fisk imellem. Det er jo sådan en Omen Black, 10-30 gram, en 9-fods jeg går med, og så et Creed X, størrelse 3000 jo. Det er altså et dejligt sæt. Jamen planen for nu, den er, at vandet er steget en del, imens vi er gået her. Og der er kommet rigtig meget vand ned i bunden. Så nu går vi ud, fisker stille og roligt mellem tankplanterne. Og så ser vi, hvor langt vi kan komme over her på den anden side og prøve at gå lidt opad. Fordi vi har haft en rigtig god stime, som vi tydeligvis har fået rykket lidt på eller spredt. Så nu skal vi se, om vi kan finde fisken igen. Og det kan vi måske på den anden side. Det skal i hvert fald have et forsøg. Det er simpelthen vildt. Vi har lige set, vi går og fisker på en stime, som tilsyneladende er ret stor. Jeg tror, Max han havde en seriøs stor fisk efter gennemløberen før. Og Emil i hvert fald dokumenteret. Og nu går vi bare og fisker på dem, fordi de vil ikke rigtig noget, og de bliver ved med at komme ind stille og roligt. Nu har vi lige set en af dem vende derude før. En kæmpe bølge og hvirvel. Så nu prøver vi at fiske med helt små fluer langsomt for at se, om det kan lokke dem til. Men det gør altså også lige, at man fanger bunden en gang imellem. Det kan bare være, det er det, der er vejen frem. Så vi går og venter lidt på, at der kommer noget vind, og måske at solen kommer lidt på, fordi det er koldt, vandet er koldt, vejret er koldt, og det er helt vindstille. Altså. Og nogen ville nok have været kørt videre, men det er så svært at køre, når der er fisk. Som Andreas fortalte, så havde Max en seriøs stor fisk efter wobbleren, og disse helt unikke droneoptagelser viser, hvor stor stimen med havren reelt set var. Vi vil nu lade droneklippene tale for sig selv og nyde dette unikke syn af en kæmpe stime havre set fra luften. Prøver vi lige at tage en pause, Max. Vi skal have noget varme i fødderne. Ja. Og noget at spise. Noget at spise også, ja. Det er godt nok svært. Meget svært. Lige nu. Og koldt. Men at der er fisk, det er jo det vigtigste. Man kan ikke lade være med at gå og kigge ud hele tiden. Nej, jeg er lidt dårlig med at gå ind. Men min krop har det også. Jeg tror også, det kunne være godt lige at give mig en pause, fordi jeg er godt nok bombarderet. Så hvis vi kigger på vores fingre, så har de det heller ikke sådan helt godt. Det er også voldsomt. Hvilket fantastisk syn. En kæmpe stime havre svømmede rundt lige foran Team Shimano Gelumis. Men desværre lod de sig ikke overliste så nemt. Dog lykkedes det for Andreas at lande en ekstra målsfisk på 40 cm, alt imens dronen var i luften. Denne fisk er uhyre vigtig for deres samlede stilling for dagen, da de andre teams ud over Team 13 Fishing lige nu kæmper med at få deres top 4 fyldt ud. Altså, da vi kom, der stod 2 gutter og var lige lidt langsommere end os. Den ene sad og ventede på hans kammerat, tror jeg. Og vi havde ligesom tøjet på hjemmefra. Og så vi, de skulle også herned, og så tænkte vi skal bare først. Det var bare på og ud med stængerne, og så drønede vi herned. Og så var det simpelthen, 25 meter efter vi startede, jeg fik den fisk der. Ej, hvor var det godt, vi kom først herned. Og nu har vi indtil videre det hele for os selv stadigvæk. Det kan simpelthen ikke være bedre, altså. Ja, det er mindre. For lille.
fisk herinde, der er. Altså, vi har simpelthen fundet ud af de sidste 4 afsnit her, at vi har gået med en masse forskellige endegrej. Men det er simpelthen den pil her, der bare har gjort udslaget. Og det var også den store fisk tog helt ind over det lave vand, og nu har jeg lige fået en mindre fisk på den også. Og der er bare den der følelse af, at der er bare fisk herude. Vi går begge to med den nu, og tror rigtig, rigtig meget på det. Så vi skal bare have fisket videre. Så har vi en time tilbage nu af afsnit 5. Vi har desværre ikke fundet fiskene i helt så stor antal, som vi gerne ville på de tidligere pladser, så nu er vi skiftet igen. Ja. Vi har skiftet til en plads her med noget stenrev på og nogle badekar ude foran. Desværre så er det blevet lavvand. Ja, det er sgu lidt lavvand. Vi har til gengæld fundet noget grumset vand. Det tror vi kan give os lige det sidste her. Men det lavvand her, det er altså noget, der nogle gange er en smule svært. Så, men nu prøver vi det her stykke her, hvor vi har nogle fine rev på og nogle badekar også faktisk. Og nogle fine tangplanter og noget. Så nu skal vi prøve det og fiske det her. Og se om det duer. Fisk. Og vi krydser lige fingre, og vi lige kan slutte det her afsnit på en god måde. Vi skal lige have et par fisk mere inden lukketid. Ja, det vil være rart i hvert fald. Det er lidt presset, at vi ikke lige får den gode fisk nu her. En over målet, og så tabte en i morges, ja. Den kunne vi godt have brugt. Den kunne godt have brugt. Det kunne vi. Det var rigtig hårdt, og vi har mistet den faktisk nu. Ja, det havde været en god start på dagen. Ja, men den skal stå herude, og vi tror på det. Men den er svær, men vi tror på det. Hvor er det vigtigt! Sådan, mand. Står vi her lige inden, yes, mand. Lige inden tiden er ved at rende ud, og nu kommer der det var tiltrængt. Hvad har vi? 10 minutter til lukketid? Vi har 10 minutter. Er den over målet, eller? Nu får vi se. Net. Jeg trækker bagud, for jeg er forfang på. Ja, den er fin nok. Den er okay. Jeg trækker bagud. Ja. Eller hvad? Nej. Var det vigtigt? Fata Morgana. Jeg ved ikke lige. Er den for lille? Det er den nok. Ej. Det er den sgu nok. Den så større ud. Den så større ud. Og det er fordi, at nu er den jo tiltrængt, så bliver de jo alle fiskene store. Det er jo lang tid siden, vi har mærket noget, ikke? Så prøv så derop. Den er. Ja, jeg tror, den er bare ikke så tyk. Den er ikke så tyk, den tynder. Den kunne altså godt. Jo, den er bare lang. Vigtigt. Altså, lige nu kan vi jo godt mærke, at det er en konkurrence, siger, og det her, det er altså rigtig, rigtig vigtigt. Der lige er en fisk, der kommer ind her. Jeg tager lige... Kan du tage den der? Så tager jeg den. 40. Den holder lige 40. Lige på faldrebet. Sådan, det var en målfisk. det tager vi. Sådan, yes! En til, ja. Det er stærkt. En på 44 og så en på 40. Ja. Og så smed vi jo desværre en, der nok var over 50 i morges. Ja, og så nogle undermåler. Og så har vi fået nogle undermåler. Dem er vi, jeg ved ikke hvorfor, men dem er vi gode til. Ja, lige øjeblikket. De håndter os, de undermåler. Ja, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Team undermåler. Ja. Skal vi lige se, om der er en mere? Connecter du mig lige hurtigt? Ja, må ikke der er en til. Jeg kan godt lige nå det. Tiden er nu ved at rende ud for dette 5. afsnit af Sea Trout Smash sæson 2. Og alt imens de andre hold stresser rundt for at få fanget de sidste par fisk, som kan udfylde deres top 4, inden afsnit 5 slutter, er tempoet et helt andet hos Team 13 Fishing. Her fejres dagens gode fiskeri med grillpølser og en velfortjent pause. Jamen, vi holder lige en velfortjent pause og får en pølse. Og et stykke brød. Og så, så efter det, så tager vi et træk med og ser, om vi kan få lidt flere fisk. Så, men det er gået fint. Ikke så videre. En højdespringer. Kæft, der er gang ind derude. Og igen, kun lige ramt vandet. Den er fin, den her. Den er også en, der tæller med. Er du klar? Yes. Simpelthen godt med den der billigere arm, du har der. Det er den før. Er ikke det? Det er ikke. Det er det ikke. Har du helt lægget her nu? Der er helt spidsen. Fisk. Sådan. Stærkt. Det er også en plus 40, den der.
40, så er det tæt på. Den er god nok. Den er 41. Yep. Den er god. Nej. Den var pæn, den der. Fuck. Den var pæn, den der. Ej, noget lort, mand. Fuck, den var pæn. Helvede, Thomas. Den var fucking fin, den der. Den var... Ej, ja. Spejlblank. Rimelig tyk i det. Det kunne godt være en 250 kilos, den der. Ja. Ja. Man må godt sige sur røv, når man mister sådan en. Fuldstændig blank. Hugget sådan halvvejs inden. Lige efter et spindstop. Ja. Det var sådan en, man godt kunne bruge. Jeg mærkede. Må lige hen og skubbe til den. Ja. Stærkt. Bare facekendelse, der kan være flere derude. Lille fin en. Ja, nu har vi følelsen af, at vi har fisket alt det, vi kunne på den plads her. Så nu stopper vi. Op og får en lille smule mad og en kaffe. Og så er det bare videre til næste plads og håbe på, at der er flere store fisk deroppe. Ej, der var... hvis ikke der står noget rigtig højt der, så var der ikke en, der klappede. Det var hug. Helvede. Bip. Det var bundet der. Fokus, Lars. Fokus. Var det helt derhen, eller hvad? Vi er skarpe, når vi... Ja, det var lige på langt med her. Det er en stime derinde nu. Kom så. Der er ikke noget på. Det føltes sgu godt nok som en fisk, det der. Det er hver gang, vi står og snakker. Skal lade være med at snakke. Fiske, fiske, fiske. Ja! Kan den holde 40? Tror jeg ikke. Vi bliver nødt til at kigge, Lasse. Nej, 38. Ja. Uanset hvad vi gør. Det går ikke. Det er fint nok. Og ved du, Lars, nu begynder de sgu da at hugge. Ja, det var lige 2 på 2 minutter. Den der, den kom 2 gange. Hvis det var den samme, selvfølgelig. Men ja. Så det... Det var jo også lige her, da vi startede. Ja, men vi skal dævlen ikke længere ud. Den huggede lige ind foran fødderne på mig. Så godt, det var close. Det var close call. Close range. Nå, Max. Nu har vi fisket hernede i 5 timer. Ja, og det var egentlig godt fra morgenstunden af. Ja. Sådan rimeligt. Der var i hvert fald mange fisk. Ja, det er godt nok svært. Ja. Men de vil ikke sidde fast. Nej. Og man kan sige, nu har der været, vi har set mange fisk, og Emil han har haft dronen ude også. Og kunne se fisken under dronen. Ja. Og se at jeg havde verdens største havre efter det, den wobbler der. Det var vildt nok. Kom den lige forbi spindstop, og så man kunne lige se, at den lige fulgte efter der. Men og der står bare, der 30 så mange fisk på 40-50 cm, og så lige den der chef i midten. Hvor stor tror du, den har været? Jeg tror du 75-80 og kugle rundt. Helt rundt. Ja. Men det er sådan lidt... Det har været vildt. Nu er der er stadig fisk derude, men de trækker væk, og der sker ikke så meget. Det er helt vindstille. Så nu synes jeg, vi skal prøve at køre videre. Tænker du ikke, det er en god idé? Jo. Finde noget lidt mere vind. Ja. Sådan der. Det var det sidste i episode 5 fra Team Bestin. Vi fik Mads fik en fisk lige her på falderebet, der gør, at vi slutter på 84 cm. Desværre mistede vi jo en rigtig god fisk i morges, og den kunne vi godt have brugt nu. Det er virkelig... Ja, den havde givet lidt ekstra til regnskabet. Ja. Vi er jo i gang med et stykke her, og vi har fundet nogle fisk allerede her nu, så dem skal vi jo så bare fiske videre på. I skal krydse fingre for os, og håber I ser med i næste afsnit, fordi vi har ikke kun det her, vi skal nå at fiske af. Vi har også nogle andre steder. Vi har nogle kort i baglommen, ja. Vi har ikke givet op endnu. Så nu er det knaldelefant, det er nu det bliver spændende. Ja, det gør det. Så Jonas. Afsnit 5. Ja.
med at have kørt et godt stykke, ikke? Ja. En vild morgen. Fuldstændig Du vanvittig leverer morgen. den flotteste fisk. Hold kæft, hvor har vi kæmpet for den Ja. fisk, og det var bare... Det kunne bare ikke have været bedre, altså. Så fik vi lige 3 små også oveni, som godt lige må have været, hvis vi lige havde strukket lidt i dem. Rigtig fint, hvis de lige havde været over 40. Det var de ikke. Men, og så har vi samtidig brændt noget energi af på at flytte os rigtig meget. Ja. Så vi er klar til afsnit 6, som tror, vi som bare skal levere nu. Afsnit 6 med bare at gå derud af, og så skal vi bare have stor fisk. Eller 3. Ikke det, jeg siger? Knæk og bræk, mand. Det bliver ikke til meget mere. Så sætter der nok nogen hjemme i stuen og tænker, hvordan de 2 køhår kan brænde 5 timer af her i slutningen af marts, uden at fange en fisk over mål. Men det kan altså sagtens lade sig gøre. 4 under, der blev en til. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Men det var jo egentlig nok for i dag. Ja, altså vi har jo lige lidt tid endnu, men jeg bruger vi altså på at køre. Så vi prøver os lige noget helt andet. Men tak fordi I kiggede med alligevel. Vi giver den alt, hvad vi kan her i sidste afsnit, fordi vi skal lige bevise noget. Lad os lige se, om vi ikke kan gøre det. Så er vi nået til afslutningen på episode 5, og vi har fisket hele morgenen og har fået 2 fisk med en samlet længde på 92 meter, tror jeg det var. Så vi har fået en på 52 og en på 40, og så har vi smidt 3 fine fisk, som desværre røg af. Men det har været en fed dag. Ja, fed morgen også. Godt gang i den. Ja. Vi håber virkelig, I har nyt at se med, og også gerne vil se med næste gang. Så bliver afslutningen jo på det hele. Det var episode 5. Møg spændende dag. Det må jeg sige. Virkelig spændende. Rimelig godt fiskeri, synes jeg, vi har haft. Ja. Og så lige ærgerligt at lige smide sådan en blank tyksak her til sidst. Ja. Men jeg synes, vi er kommet efter. Ja, der er blevet rykket godt igennem i dag, som man siger. Jeg håber da, det er ændret på et eller andet. Lige nok. Nu prøver vi noget åben kyst. Det gør vi. Følg med. Med kun 5 timers fiskeri tilbage af hele konkurrencen, er det tid til at stoppe episode 5. Og da vi har 2 hold med præcis samme antal point, er der lagt op til en sand gyser i det sidste afsnit, der kommer her på kanalen om præcis en uge. Da sidstepladsen i begge kategorier sammenlagt giver 2 point, vil Team Shimano Gilumis ligge med samme samlede score som Team Savage Gear, da Lars og Lasse med ingen fisk over mål har lagt sig i bunden af scoreboardet denne dag. Vil Team Shimano Gilumi sætte tempoet op i næste afsnit og sikre dem en komfortabel sejr, eller vil Team Savage Gear endelig formå at finde nogle fisk over mål, som kan vende op og ned på deres samlede stilling? Hvis Din samt Team Sølv skal bestemt heller ikke udelukkes, da en Team Havret hurtigt kan sikre dem vigtige point, og dermed vippe Team Shimano eller 13 Fishing væk fra første og anden pladsen for dagen. Husk at følge med i næste uge, hvor vinderen af denne anden sæson af Sea Trout Smash vil blive kåret. Vores 5 teams har indtil videre kæmpet med alt, hvad de havde, og vi hos Just Fishing Danmark ønsker dem det største knæk og bræk, da intet som sagt er afgjort før det allersidste kast er taget, og bonuspoint er fordelt til sidst i konkurrencen. Husk, at du kan finde grej brugt i videoerne på vores webshop justfishing.dk, samt støtte os ved at abonnere på vores YouTube-kanal, så vi kan lave endnu flere gratis fiskevideoer til jer. Og så håber vi ellers, at vi ser dig her på kanalen næste uge til finalen af denne anden sæson af Sea Trout Smash.